Hej, jeg hedder Tia, og jeg har været bloddonor siden man måtte, siden jeg var 17 år. Jeg arbejder som frivillig, som informatør, hvor vi står forskellige steder og får snakket med nye folk og informeret dem om, hvad det er, hvad det indebærer at være bloddonor. En af grundene til, at jeg fik tatoveringen og at jeg donerer blod, er fordi, at jeg selv personligt kender flere, der har kræft. Og kræft er noget, som jeg tror mindst, alle kender mindst en person, der enten har det eller har haft det. Og størstedelen af det blod, der bliver doneret, det bliver brugt til behandling af kræftpatienter. Jeg har altid tænkt, at man skal hjælpe så mange mennesker som muligt, hvis man kan. Og det kræver ikke noget af en selv at give blod. Altså, du kan sagtens give en halv liter hver tredje måned, uden at det går ud af dit helbred. Tværtimod. Og så også bare, altså, at man generelt i livet skal gøre sit bedste, og hvad siger man, blood, sweat and tears.